briller fra? Ja, jeg får jo briller. Jeg troede, du så fint. Ja, jeg så fint, men nogle gange, jeg kan ikke huske, hvad for en dame jeg har i sengen. Nej, jeg troede, du så fint. Nej, jeg sover fint. Nej, så fint. Sover? Nej, så med brillerne. Du gør det bare for at gå. Du gør det for at pisse mig af, jeg ved det. Nej. Jeg har ændret lidt formatet på serien her, i stedet for at tage de her... Hvad fanden laver du? Er det for at give det mere smag, eller hvad? Ja. Men i hvert fald, jeg har ændret formatet væk fra, at det skulle være en Ask Me-serie, hvor spørgsmålet er personligt. Det får I jo ikke så meget ud af. Så jeg ændrer det til, at det er en brevkasse, hvor I kan få noget ud af svarene, som vi giver. Og så kan der også en gang imellem komme nogle challenges her og der. Så hvis I har nogle idéer til spørgsmål, til brevkassen eller challenges, så fyr dem ned i kommentarfeltet. Er du klar til det? Er du klar til det første spørgsmål? Er du glad i dag? Det første spørgsmål er i hvert fald, hvordan bliver jeg en bedre YouTuber? Christian, det... Sidder den fast? Ja. Skal jeg hjælpe dig? Altså, jeg bliver nok... Nej, ikke mere. Jeg skal sige nu. Hvis du bliver ved med at drikke, så bøvser du helt af. Jamen, Christian. Hvad er der? Jeg ved det ikke. Hvad fanden er der galt med dig? Jeg ved, at jeg skal blive god. Ej, du savler nu. Hold kæft, jeg savler. Hold kæft, det går godt. Det finder jeg oplevet. Nej. Altså, for at blive en bedre YouTuber, der mener jeg, at man skal have den her indstilling, at når du begynder på YouTube, så skal du kunne håndtere hate, fordi alle vil modtage hate, så det, man skal bare se væk fra det. Ellers så kræver det også, at du har en YouTube-kanal og en kamera og filme. Ja. Det siger lidt sig selv. Hvad har du egentlig noget at sige? Jeg ved så, hvis du ser. Nej, det ved jeg godt. Det er også derfor, du går på en sprogskole. Altså, ja. Altså, til jer, der ikke ved det, min far er fra England, og han prøver at lære dans så godt, han nu kan. Det næste spørgsmål går på, hvad kan jeg lave, når jeg er alene? Altså, når jeg... Nej. Du er 54, prøv at være den voksen for helvede. Jeg prøver faktisk at skære ned på de perverse jokes på den her kanal. Du gør det ikke rigtig meget. Der er mange ting, du kan lave ind, ikke? Du skal ikke spørge din far. Ej, det kan jeg godt se, at jeg ikke skal. Yeah. Ej, altså når jeg er alene, så redigerer jeg videoer, og jeg læser faktisk bøger. Ja. Du er med porn, Christian. Porn. Nej, jeg gør kraftedme ikke. Porn for helvede. Det næste spørgsmål... Det næste spørgsmål går på, hvordan bliver jeg bedre til at lave mad? Jeg tror, du spørger de forkerte to mennesker, fordi dengang mig og min far, vi prøvede at lave pandekager, der blev det bare til sådan noget snask, vi lavede. Far, det der, det ser altså ikke... Christian, hold din kæft, det går ikke så godt her. Det ser altså ikke rigtigt ud, det der. Det er sådan noget snask. Hvor kan jeg spise hjem det der? Næste spørgsmål går på, hvordan kan jeg ændre verden? Altså, sådan så sidder jeg bare her i min lille hule her for mig selv og laver videoer. Jeg håber på, at de videoer, de er med til at skabe et godt grin for jer. Så på den måde, der ændrer jeg verden, at jeg skaber grin og glæde til folket omkring mig. Så hvordan ændrer du verden? Min far, han er lidt ligeglad med andre mennesker, så det er lige meget. Tak for det. Næste spørgsmål går på, hvordan begynder jeg at træne? Altså, jeg ved ikke helt, hvorfor du spørger mig, fordi altså, jeg er ikke ligefrem den... Den bedste person at spørge med den her spinkle krop, jeg har. Min far, han... Hvis du bliver ved med at gøre det der, så skræmmer du snart heldigen alle vores serier. Det bliver jeg glad for min chance, jeg gør det. Jamen, det er godt, du er glad for. Jeg skal nok betale. Ja, har du ikke betalt for dem? Nå, ikke. Altså, du er jo ret musk... Kan du ikke lide at være det der? Prøv lige at se normalt ud. Hvordan vil du... Jeg kan ikke arbejde med dig. Okay. Hvad var spørgsmålet? Glem, hvad spørgsmålet var. Hvordan skal jeg starte med at træne? Kan vi gå videre til næste spørgsmål? Jo! Jeg kan ikke mere. Den sidder fast! Den sidder fast! Den sidder fast! Teknisk fejl! Vi går videre til næste spørgsmål! Næste spørgsmål går på, hvordan kan jeg... Nej... du spyttede mig lige i hovedet! Jeg gik mig bag. Du gør det kun for at pisse mig af, jeg ved det! Lad være med det der! Jeg har et arbejde her! Hvordan kan jeg blive bedre til at falde i søvn om natten? Altså, det er meget svært, når jeg har ham her, fordi han pisser mig hele tiden. Jeg ligger bare hele tiden. Hvordan falder du i søvn om natten? Det har min ekskæreste. Nej, du... Ligger du med din ekskæreste? Nej, for helvede! I'm sorry! Jeg har min kæreste, hun er det hele. Jeg ved ikke, om jeg skal spørge,
Hvordan? Nej! For helvede, er du sindssygt selv? Nej. Hvad fanden laver du, mand? Næste spørgsmål går på, hvordan skal jeg behandle kæresten på en restaurant? Altså, jeg tog min kæreste Lise på den kinesiske mur her i Viborg. Kinesiske mur? Den kinesiske mur. Fanden, er det langt væk? Nej, altså, restauranten hedder den kinesiske mur. Okay. Jeg kom bare ind i den. Ja, det ved jeg. Ja. Men i hvert fald... Hvad laver du? Men i hvert fald, den kinesiske mur er sjov nok i en kinesisk restaurant, hvor jeg tog min kæreste hen, og der fik... Undskyld, men hvad er galt med dansk mad? Der er ikke noget galt med dansk mad. Ja, kartofler og kartoffelmus og... steger og kalkun og andet. Hvad fanden laver du, mand? Vi skal ikke i noget kinesisk mad. Hvad er det for noget pis, Christian? Så vi skal ned og have pølser på pølsesvind, eller hvad? Pølse? Næste spørgsmål går på, hvordan ved jeg, at jeg er forelsket? Jeg stillede faktisk det her spørgsmål inde på Facebook, så lad os da lige se, hvad de har at sige. Altså generelt, når jeg kigger de her kommentarer igennem, så virker det som om, at piger er mere romantiske. Sådan anlagt i tankerne med, at det skal være sådan noget roser og alt sådan noget chokolade. Og så drengene, det er bare sådan pik hele vejen ned. Drenge, for fanden, er det ikke meningen, at vi skal være de mest romantiske? Det er jeg ret sikker på, at jeg læste på nettet et eller andet sted. Okay, nu siger min kæreste også, at jeg er rimelig uromantisk. Jeg gav dig chokolade til påske, og ved du hvad du gjorde? Du tog hele lortet, og så gav du mig bare sådan små, bitte små stykker til mig. Altså for eksempel, pigerne de skriver jo, åh, jeg får kilderen i maven, du ved. Og så er der bare drengene, der bare siger, åh, jeg vil da bare gerne have sex med person. Ja! Yeah! Når jeg glor på hende, så bliver tryllestaven hård. Og jeg sidder bare og tænker, ja, altså, drengen vil have, hvad drengen vil have. Og så er der så en, der skriver min kugle og begynder at klø. Jeg ved ikke. Min bolle og klør, jeg elsker dig. Vil du på date for mig med mig? Åh, så er der min kæreste, der har skrevet et ord. Dig. Er det så meningen? Oh, nej. Så bliver jeg jo også nødt til at se noget sødt til hende, fordi hun har sagt noget sødt til mig. Hvad fanden skal jeg sige? Fuck you! Det næste spørgsmål kommer på... Nej, det kommer på... Det næste spørgsmål kommer Penalty på... Penalty kommer! Nej, hvad? Kommer. Næste spørgsmål går ud på, hvordan kommer jeg af med stress? Altså, jeg plejer nogle gange at spille golf på min Wii, men jeg begyndte at få sportsskader af at spille golf på Wii. Altså, det viser bare, hvor smalt jeg er. Hvad gør du for at komme af med stress? Løber du væk fra din kone nogle gange? Nej, okay. Det er bare der. Og det er på vejen. Tegner du med krig ude på vejen? Det går nok også farligt. Aftens sidste spørgsmål går på, hvordan laver jeg bedre gyserfilm? Mig og min far har faktisk været med i én gyserfilm før. Vi kan lige vise et klip her fra den. Den er lavet af min gode ven Killing. Altså han hedder ikke Killing, han hedder Christian, men hans Facebook-side hedder Killing. Mange af de kommentarer, vi fik på den der gyserfilm, det er bare sådan, oh my god, RNC, man kan jo ikke tage dem seriøst i en gyserfilm, for fanden, det er jo to idioter, mand. Det var så alt, vi havde for det her afsnit af Factcast. Hvis I har flere idéer til emner, vi kan tage op og... ikke bøvsomt, men snak om... Hold kæft! En lille boat! Så må I meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet. Ellers så vil der være et link til vores forrige video i outroen og nede i beskrivelsen. Og så vil der også være et link til mig og min kærestes Lises kanal, som jeg snakker om i videoen. Også i outroen og nede i beskrivelsen. Ellers må I også meget gerne like og dele og subscribe videoen, hvis det her det er noget, I gerne vil have mere af. I hvert fald tusind tak, fordi I så med. Er der noget, du gerne vil sige, far, inden jeg afslutter her? Hej hej! Hej hej! Kan du ikke lige give et sidste smil? Det er godt, vi er bare i godt humør alle sammen. Ha' en god, er det weekend, når jeg lægger den her video? Nej, det er påske for alle! Fold hænderne ud, Rose. Ah. Jeg, Jack, er hos dig. Flyv. Er der nogen ting, jeg gør, som irriterer dig? Masturbate! Jeg vil gerne sove, Christian, om natten. Lige så jeg kan høre, det er det. Christian, jeg vil ind på arbejde, og jeg vil gerne betale min husleje. Hvad fanden, hvor laver du? Hvad fanden? Jeg gider ikke mere! Jeg er sur! Jeg er fandme kramp! Du er ulækker! Hold kæft, jeg giver mere! Slut med det!